En morgen hjemme. Godmorgen, vil du stå op? 5 minutter mere, please. Det går ikke. Klokken er 8. Virkelig, jeg er meget træt. Du skal arbejde i dag, husker du? Ja, det glemte jeg. Kom nu, sovtryne, tag et bad. Okay, jeg står op nu. Skynd dig venligst lidt. Ja, jeg prøver at være hurtig. Du var længe vågen i går. Ja, jeg kiggede længe på mobilen. Det mærker man denne morgen. Mit hoved føles stadig tungt. Jeg har lavet kaffe til dig. Du er den bedste, tak. Kaffen er stadig meget varm. Perfekt, det har jeg virkelig brug for. Hvad vil du spise til morgenmad? Jeg vil gerne have pandekager. Desværre har vi ikke mere mælk. Nej, det er synd. Så laver vi æg og brød. Æg og ristet brød er fint. Jeg koger æggene nu. Jeg rister brødet imens. Sammen går alt meget hurtigere. Ja, så kommer vi tidsnok på job. Vil du have te eller kaffe? Jeg tager kaffe som altid. Hvor er din mobil i dag? Den ligger måske i sofaen. Jeg har ikke set den der. Så er den måske i badeværelset. Se lige på køkkenbordet. Ja, der fandt jeg den. Du mister mobilen hver dag. Ja, det sker desværre tit. Du bør passe bedre på den. Det lover jeg hver morgen. I dag glemte du også næsten nøglerne. Uden dig kom jeg tit for sent. Morgenmaden er klar nu. Tak, jeg er meget sulten. Spis hurtigt, vi skal snart afsted. Giv mig lige 1 minut mere. Ved morgenbordet. Nej, jeg har spildt kaffen. Er du stadig for træt? Ja, mine hænder er meget langsomme i dag. Intet problem, det kan ske. Undskyld, bordet er helt vådt. Jeg henter hurtigt en klud. Tak, jeg ville det ikke. Bare rolig, det er kun kaffe. Heldigvis er intet faldet ned på gulvet. Ja, det er godt. Jeg har virkelig brug for min kaffe først. Sæt dig ned og slap lidt af. Tak, jeg er ikke helt vågen endnu. Vil du have en ny kop kaffe? Ja, tak, men denne gang holder jeg den fast. Her er en ny kop. Tak, nu passer jeg på. Har du sovet dårligt i nat? Ja, jeg lå vågen længe. Tænkte du på arbejdet? Ja, jeg havde mange tanker i hovedet. Det kender jeg godt. Heldigvis er der morgenmad. Vil du spise eller drikke først? Jeg tager først en slurk kaffe. Vil du have rugbrød eller æg? Rugbrød, tak, med smør. Skal jeg også koge et æg til dig? Ja, et blødkogt æg ville være dejligt. Værsgo, pas på, det er varmt. Tak, jeg er lidt klodset i dag. Det er sikkert den tidlige morgen. Ja, efter morgenmaden bliver det bedre. Tager du en kop kaffe mere? Nej, en er nok for nu. Har du meget på programmet i dag? Ja, jeg har nogle aftaler. Spis roligt, men vi skal snart afsted. Ja, jeg skynder mig. Har du det bedre nu? Ja, nu føler jeg mig mere vågen. Godt, så starter vi dagen med det samme. Ved klædeskabet. Nej, jeg tror, at jeg har taget den forkerte t-shirt på. Hvad sker der? Jeg vil have en sort t-shirt, men denne er mørkeblå. Det ser man næsten ikke, men i lys gør man. Nu føler jeg mig lidt pinlig. Bare rolig, mørkeblåt klæder dig også. Virkelig? Jeg er ikke sikker. Ja, farven passer godt til dine bukser. Og hvad med jakken? Den grå jakke passer bedre end den brune. Farver forvirrer mig om morgenen. Det kan jeg se, du er ikke helt vågen. Desuden har jeg 2 forskellige sokker på. Nej, det er virkelig pinligt. De er begge mørke, ser nogen det. Måske ikke, men jeg ser det. Skal jeg skifte sokkerne? Ja, bedre nu end senere. Hvor er de sorte sokker? I den nederste skuffe til venstre. Fundet. Og skjorten, vil du have den hvide eller den blå? Den hvide, den ser pænere ud. Hvid er god, men pas på til morgenmad. Ja, i dag spiller jeg sikkert igen. Så skift hellere først efter morgenmad. God idé. Hvilke sko vil du tage på? De sorte sko. De passer til det hele. Synes du, tøjet ser okay ud nu? Ja, nu ser alt rigtigt ud. Tak, uden dig var jeg fortabt. Det er derfor, jeg er her. Farver er virkelig ikke min styrke. Intet problem, sammen klarer vi det.
på badeværelset. Nej, det er virkelig pinligt. Hvad skete der? Jeg spildte tandpasta på min skjorte. Lige før arbejde. Ja, og skjorten var ellers ren. Vent lidt, jeg henter en våd klud. Tak, jeg er helt klodset i dag. Stå stille, så går pletten lettere af. Kan man stadig se den? Lidt, men den bliver allerede lysere. Det sker altid på badeværelset. Måske er du bare stadig træt. Ja, jeg var ikke helt vågen, da jeg børstede tænder. Har du vasket dit ansigt? Nej, det vil jeg gøre nu. Så pas bedre på denne gang. Ja, jeg prøver. Er vandet for koldt eller for varmt? Det er lidt for koldt. Drej hanen lidt mod venstre. Ja, nu er det bedre. Har du dit håndklæde klar? Nej, jeg kan ikke finde det. Det hænger bag døren. Ja, der er det. Børster du altid tænder her om morgenen? Ja, hver morgen, selv når jeg er træt. Bruger du elektrisk eller almindelig tandbørste? En elektrisk tandbørste. Så sprøjter det nogle gange mere. Ja, det har jeg lige mærket. Er du færdig på badeværelset nu? Ja, jeg er næsten færdig. Så kan vi snart gå. Godt, forhåbentlig sker der ikke mere. Morgenen er næsten overstået. Tak for din hjælp på badeværelset. Det var så let. Paraply glemt. Nej, det regner jo meget kraftigt. Ja, og du har glemt din paraply. Det er virkelig pinligt for mig nu. Kiggede du ikke lige ud af vinduet før? Jo, men jeg tænkte ikke på det. Nu er du allerede helt våd. Ja, min jakke er helt gennemblødt. Vil du hurtigt gå tilbage og hente paraplyen? Nej, nu er det for sent. Har du i det mindste en hætte? Ja, men den hjælper ikke meget. Så stå tættere under halvtaget. God idé, her er det lidt tørrere dem. Næste gang så lægger du paraplyen ved døren. Ja, det lover jeg hver gang. Skal jeg give dig min paraply? Nej, så bliver du våd. Vi kan dele den. Okay, så står vi tæt sammen. Pas på, der ikke er en vandpyt. For sent. Jeg trådte allerede i den. Nu er dine sko også våde. I dag går alt virkelig galt. Se det positivt, det er kun vand. Sandt, man bliver tør igen. Kom, vi går hurtigt videre. Ja, før det regner endnu mere. Næste gang laver vi en regntjekliste. Ja, paraply øverst på listen. Så griner vi af det senere. Ja, det er allerede næsten sjovt. Tog den forkerte bus. Nej, jeg tror det er den forkerte bus. Hvad mener du? Stoppene ser helt anderledes ud end normalt. Har du kigget på busnummeret? Nej, jeg steg bare på. Hvilket nummer er det? Det er bus 34, men jeg skal med 43. Så kører vi i den forkerte retning. Ja, det er meget pinligt for mig. Bare rolig, det sker for mange. Ved du, hvor vi kan stå af nu? Ja, ved næste stoppested. Kan vi skifte der? Ja, den rigtige bus kører også der. Jeg håber, at vi stadig kommer til tiden. Måske et par minutter senere. Det er træls, jeg var godt forberedt i dag. Undtagen bussen. Præcis. Se, der er allerede næste stoppested. Godt, så står vi her straks. Bagefter går vi bare over på den anden side. Tak, uden dig var jeg faret vild nu. Intet problem. Næste gang kigger jeg bedre. Ja, især om morgenen. Der er jeg ikke helt vågen. Det kan man mærke. Nu griner vi i det mindste af det. Præcis. En dårlig start betyder ikke en dårlig dag. Mobilen er død. Nej, min mobil slukkede lige. Virkelig nu? Lige udenfor? Ja, batteriet er helt tomt. Ladede du ikke i morges? Nej, jeg glemte det. Det er uheldigt nu. Jeg skal bruge den til vejen. Skal du bruge den til navigation? Ja, og til beskeder. Har du et ladekabel med? Nej, desværre ikke. Måske kan vi lade et sted. Hvorhen? I caféen derovre. God idé. Eller jeg laver hurtigt hotspot. Det hjælper kun kort. Rigtigt. Uden batteri nytter det ikke. Jeg føler mig lidt fortabt nu. Bare rolig, vi finder en løsning. Kender du vejen uden mobil? Ja, jeg kan vejen nogenlunde. Så følger jeg dig. Gå bare med mig.
Næste gang oplader jeg mobilen. Eller tager en powerbank med. Ja, det ville være smart. Kom, vi går først til caféen. Tak, det redder mig nu. Intet problem. Nu mærker jeg, hvor vigtig mobilen er. Ja, men man klarer sig også uden. Sandt, med hjælp går alt. På restauranten. Undskyld, jeg tror, jeg har gjort noget pinligt. Hvad skete der? Jeg kom lige salt i min kaffe i stedet for sukker. Nej, det smager sikkert frygteligt. Ja, jeg opdagede det med det samme. Hvorfor kiggede du ikke bedre efter? Dåserne her ligner hinanden helt. Det er virkelig uheldigt. Nu ved jeg ikke, om jeg kan drikke kaffen. Nej, bestil hellere en ny. Tror du, det er okay? Ja, så noget sker tit på restauranter. Så spørger jeg jo straks tjeneren. Sig bare ærligt, hvad der skete. Undskyld, kunne vi få en ny kaffe, tak? Hvad er grunden? Jeg kom salt i ved et uheld. Intet problem, jeg henter en ny til dig. Mange tak. Vil du have sukker den her gang, eller hellere ingenting? Helst ingenting, jeg tør ikke lige nu. God beslutning. Jeg håber, der ikke sker mere i dag. Dagen er stadig lang. Vi har da i det mindste lidt at grine af. Ja, pinlige øjeblikke huskes. Men de gør livet sjovere. Præcis.